Hej og velkommen til denne video. I morgen kommer der en ny video i hvert fald. Det fortæller lidt om, hvad videoen her kommer til at handle om til sidst af videoen her. Så jeg er bagefterning lige nu. Dag nummer 3. Det er... de slapper af det. Jeg er sikker over, at jeg bliver våd lige lidt. For i går blev jeg det samme. Og for helvede. Og fanden bliver jeg ikke våd. Ja, det blev jeg nu. Fuck, det er løgn. Og det ikke kommer herned. Fordi mit telefon kan ikke høre dem her. Ja. Så derfor kommer de under mit trøje. Okay. Og det var lige Victor Vandholm, der kom der. Du er helt væk fra starten af, i hvert fald kan jeg se. Langt fra. Det gjorde den bare ikke! Den skide dumme til vand, mand. Så han bare sprænder vand op. Men den er ikke gået i stykker endnu, så det er fantastisk. Det er... nej. Pis, mand! Så kommer i hvert fald ud. Den virker ikke. Så lad være med at gøre det der. Nej. Ja, nu er vi ude i hvert fald. Det er dejligt, og nu går vi ind i en grotte. Sådan, vi er inde i en grotte nu. Smukke. Og jeg fik vand på mig. Og det gjorde jeg igen. Se, jeg fik vand på mig. Er det ikke meget dumt? Er det ikke meget dumt lige nu? Jeg fik vand på mig. Jeg vil snart færdig med den her forløsning snart, altså. Der er vi nu. Nu fortæller jeg lidt om næste video. Næste video, der kommer til at handle om noget nyt, som der kommer her. Jeg fortæller lidt om noget nyt i mit værelse i hvert fald. Så hæng på. Hæng på i morgen. Jeg ved ikke, hvordan den kommer. Den kommer bare op lige pludselig. Så bare hold øje. Så vi ses. Hej.